Dem her har jeg helt sikkert hørt om. Men det skal det overhovedet ikke handle om, faktisk. Dem. I dag skal det nemlig handle om noget helt andet. Vi må bare indrømme, at så ligger flat ned. Det her det er ikke en video, vi selv har fundet på, fordi vi ser jo YouTube, ikke? Ja, ja. Og så fandt vi over en specifik video, som Amanda og Christian har lavet. Og så blev vi inspireret og tænkte, det skal vi fandme også lave. Jeg spurgte Christian, hey, vi vil lige høre, er det okay, vi også lige laver den her video? Bare lige for god stil, ikke? Christian svarede tilbage med, at han ikke var ked af det, bare skuffet. Nej, han var ikke skuffet. Bare ked af det. Et eller andet den stil. Ja. Så det tager jeg som et ja, at det må vi gerne. Så det er det, vi gør i dag. Og nu skal jeg også sige, det er jo ikke, det er ikke dem, der har fundet på videoen. Men hvad er det, vi skal lave i dag? Det, vi skal lave i dag, det er noget, jeg har glædet mig til. Og det er, for vi begge to ikke går ned med stress. Så laver vi en sidde-ned video, så... hvor vi reagerer på hinandens billeder. Så kommer vi til at sidde hernede de næste par minutter, og så bare reagere på vores billeder. Ja. Så vi starter nok højst sandsynligt fra børnehaven. Tobias har ikke set sine, jeg har set mine. Det skal vi ikke lige bede folk om at hoppe ned og trykke subscribe, fordi shit. Vi er et kussehår tæt på 50.000 abonnenter. Det kunne være lidt wild at nå det inden for de næste par uger. Så hvis I gerne vil gøre os en kæmpe bjørnetjeneste, støt kanalen, så gå ned og give et subscribe. Det er helt gratis for helvede. Altså, Og en lille nyhed, så jeg har prøvet at starte på TikTok. Jeg lover ikke noget endnu, men hvis I godt kunne tænke jer at se lidt sjove videoer derfra også, så hop det lige ind og følg mig også. Men det skal ikke handle om. Vi skal kigge på vores billeder. Okay, vi laver det til en konkurrence. Okay. Så skal vi duellere mod hinanden. Sådan se, hvem var cutest. Vi starter med dit, okay. Jeg skal se dig på børnehaven. Jeg har tre billeder fra børnehaven. Første billede er et klassebillede, det er det jo så ikke. Her, der er jeg 3 år gammel. Helt ud til højre. Ja. Der sidder jeg på rigtig mange billederne. Helst helt nederste række, fordi jeg er rigtig lav, og så ud til højre eller venstre. Sidder du og savler? Ja, jeg har savlet min trøje. Ad. Ikke nok med, at du ligner en lille dreng, så sidder du også og savler. Det er meget cute. Ja, det her det er fra, det er også fra 05, så der er jeg også 3 år gammel. Så det er nok samme dag. Jeg ved ikke, jeg har fået lidt længere hår. Det er en lille sød dreng, der sidder her. Jeg havde ikke noget hår på hovedet, før jeg var sådan noget 2 år, så det gik rigtig langsomt. Tænkte det her, jeg ligger og hugger i nu. Ja. Okay, sidste billede fra børnehaven. Det her det er fra 06, så der er 4 år gammel. Ja. Ja. Der har jeg fået rigtig meget hår på hovedet. Det er sådan en 80'er gang. Ja, min mor kunne rigtig godt lide page. Ja? Ja. Fuck, du har nogle søde øjne. Det har du stadig, ikke? Tak skat. Du har simpelthen lidt fra børnehaven. Jeg har ikke selv set det endnu. Nej. Hvor gammel er du der? Det ved jeg sgu da ikke. Shit, du ligner meget Ella. Hvad? Hvad foregår der? Prøv at se øjnene. Ella, det er min niece, min søsters pige. Hvorfor snakker vi ikke om den hjelm, jeg har på hovedet? Jeg har en hvid cykelhjelm på hovedet. Ej, hvor er du nuttet. Ej, hvor er jeg. Jeg er jo fucking hvidhåret. Men hvem er så cutest? Det synes jeg, du er. Ja, ikke? Hvad klasse er det? Er det 0. klasse? Jeg tror, det her det er børnehaven. Det er stadig børnehaven. Ja, det er det. Fuck, hvor er du klam. Hvad? Hvordan kan du sige, at jeg er klam? Prøv at se mit smil. Jeg er 4 år. Ja, jeg er også 4 år på det her billede. Okay, det er et par det her. Det er jo krudtuglen. Og det er møgungen. Ja, det er også en krudtugle. Jeg synes stadig, jeg er sødest. Jeg synes bare, du ser utrolig syg ud. Jeg er jo bare hvid, skat. Jeg er jo dansk, der er jo grund til at blive kaldt farmen hvide for helvede. Men du har jo ingen kulør i hovedet. Nej. Sidste børnehavebillede. Sidste børnehavebillede. Det er ikke et godt billede, det vil jeg gerne om. Det er ikke et godt billede af mig. Hvorfor er jeg så hvidhåret? Du ligner lidt en trold. Prøv at lægge mærke til, at det er sådan gulligt bagved, og så helt hvidt, sådan helt foran. Ej, jeg ser, det er ikke et godt billede, det her. Så har jeg et billede fra 0. klasse. Jeg rigtig gerne vil vise dig. Okay. Det ser sådan her ud. Fad. Du er gået ind i en dør, eller hvad? Jeg mistede altså 4 tænder foran. Altså, du er stadig en køn pige, men det er sat med en uheldig dag at få taget billede på. Ja. Ah, okay, der er sød. Du har fået lidt farve i hovedet, har du været på ferie? Jeg lige var på Kreta. Nej, jeg ved det ikke. Ja, der kan man jo se, godt være jeg ikke igen er super køn, men man kan se, at det der, det er en god dreng. Ja, ja. Det kan man. Hvem vinder runden her? Jeg er ligeglad. Jeg gider ikke det der rundefis mere. Nej. Altså, for du vinder alligevel alle rundene. Så skal vi i første klasse. Det var der, hvor der du ikke har jeg billede. Ikke noget billede, nej. Så den runde vinder jeg jo. Ja, det er åbenbart. 06. Første klasse. Hvad er der med dig? Altså, hvad er der med dig? Ja, det ved jeg ikke. Meget store ører i forhold til resten af kroppen, ikke? Altså det, der undrer mig rigtig meget her, det er, at min mor må det jo være, har forsøgt at give mig en skjort på indenunder. Altså det er jo meget sådan, nu skal vi lige se ordentligt ud i dag. Ja, ja. Fordi sådan noget der tøj, det ved jeg, det gik jeg ikke i normalt. Jeg må ærligt indrømme, den rocker du altså ikke helt. Nej. Nej. Hvad kunne ham her rock? Ingenting. Nej. Nej. Så er det anden klasse. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er ikke så god til at smile på billeder. Nej. Det er et virkelig anstrengende smil. Ej. Det er godt nok det mest falske smil, jeg har set i hele mit liv. Yeah. Meget køn, faktisk. Jamen, jeg sidder sådan her. Røver, jeg sidder sådan her. Ja.
Så fik han en fodboldtrøje på, mand. Jeg kan tydeligt huske den dag, jeg købte den her trøje. Det var i Sportsmaster i Holbæk. Det var godt nok grim. Nej, det er en Brøndby-trøje. Derfor. Ja. Altså, jeg ser syg ud. Ja, og jeg ser virkelig ked af det ud på mit. Ja, det er to børn, der ikke har det godt, det her. Ja, det er, det helt er det virkelig. Ja. Ja. Jeg lavede damer i den klasse der, det kan jeg godt sige dig. Det er godt. Jeg var meget populær blandt pigerne dengang. Men der var så også kun 3-4 piger i klassen, så. Hvem har vundet her? Nu vær, vi behøver ikke det der med, hvem har vundet. Så kom vi i 3. klasse. Ja. Nu er man jo ikke et lille barn mere. Så det glæder jeg mig til at se, hvad du har at tilbyde her. Jeg har lige haft skoldkopper, så jeg har nogle ar i hovedet. Det er satme sent, der har skoldkopper, ja. Er det ikke det? Jo, jeg havde det som 10-årig. Altså, du har virkelig nogle pæne øjne. Nå. Må jeg se dit? Og det er hvad? 3. klasse? Ja. Nej, og en ny Brøndby-trøje. Den er så pænere. Altså, der kan jeg bedre lide farverne. De klæder dig lidt bedre. Jeg synes også, den der Brøndby-trøje var møghamrende. Det kan jeg godt forstå. Ej, du ligner altså virkelig en trold. Nej, jeg ligner ikke en trold. Jeg ligner bare en, der er lidt syg. Tænker ham her var en pussyslayer. Altså. Ja, det var du ikke. Det var jeg. Hvem vinder her? Lad nu være med det der, hvem vinder. Jeg gider det. Det, nej, det er ikke mig, der ligger. Det er dig, der er pissegrim. Nej, jeg er ikke grim. Jo. Jeg er bare lidt hvid. Så skal vi 4. klasse. Ja. Og i 4. klasse skete der noget vildt. Ja, hvad skete der? Jeg fik hår på bollerne. Okay. Nice. Det her, det er mit. Jeg har ikke noget større billede. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Au, du ser sød ud der. Jeg kunne godt. Dengang. Mm. Se, hvad jeg har byde på i 4. klasse. Okay. Okay, shit. Nej. Er det humørtrøjen, eller hvad er det? Fuck, hvor jeg er klam. Nej, hvor er du klam? Dit øje. Giv mig billedet. Dit du skal ikke røre på billedet. Du... Hvad er der med mit øje? Dagen før det her billede, der har jeg stået foran spejlet. Ja, sådan, jeg fandt ud af, at det her fungerede ikke. Er det en humørtrøje, du har på? Ja, det kan godt være, det er en G-Star. det var jo meget på mode dengang. Det, jeg synes, der er sjovt at lægge mærke til ved det her hår, det er, at jeg ligner utrolig meget de to drenge, der sang En for Alle, MGP. Hvad skal vi i nu? 5. Ja, og der har jeg ikke noget portrætbillede, der har jeg kun et fjollebillede. Har dine forældre ikke råd til et portrætbillede? Nej. Der har jeg kun et fjollebillede af klassen. Der? Ja. det er altså... Det kan man ikke, det kan jeg ikke bruge til noget, det billede der. Nej. Okay. Ser man bort fra håret, så er der altså sket noget. Nu ligner jeg ikke et lille barn mere. Nej, det gør du jo. Altså, hvis du ser på de her billeder, du så ser du... bare meget abstrakt. Det der, det er også... Det der, det er ikke... Altså, det er sygt, at fotografen overhovedet har valgt det her billede. What the fuck, man? Men det der billede... Men du ser mere en, altså, ordentligt ud. Der, der ligner du en fucking møgum. Her, der ser du... Der ligner... Men det kan godt være, det er trøjen. Nu bliver det spændende, fordi nu er vi for real præ-teenager. Ej, jeg gider nærmest ikke vise dig det her billede. Jeg er 12, det er du også cirka her. Ja. Så har han betydet til venstre for dig. Skal vi sende nogle onde mennesker efter ham? Ikke lige mig. Altså han sidder sådan her, decideret væk fra mig. Og jeg sidder totalt for mig selv. Og bare føler den. Alle er sådan fjollet. Altså jeg var den, alle drengene havde et crush på. Fald ned. Det her det er det sidste billede, der blev taget af mig på Undløse Skole, inden vi rykkede til Jernløse. Vi er pisselig glade med så det her, det var det, folk så, dengang jeg startede på Nørre Jernløse. Ja. Og tænkte, okay. Ja. Ej, nej. Ej, må jeg lige se det. Du kan jo godt lige give mig det. Jeg vil lige læse dig højt, der står på trøjen, før du kommenterer på noget. På trøjen står der, nobody is perfect, and I'm nobody. Therefore, I'm perfect. Fuck, hvor er du klam. Ja, det er ikke et godt billede, det der. Hvad sker der også på håret? Ja. Det er sådan noget dinosaurhår. Ja. Og de skal jo slet ikke tage full body, altså når du er så tynd. Nå, så er jeg for tynd. Nu er jeg for tynd. Kan du finde ud af det, eller hvad? Det er virkelig et dårligt billede, det der. Nu skal vi i overbygningen, du. Ja. 7. klasse, mine damer og herrer. Jeg har både et fjollebillede og et almindeligt klassebillede herfra. Og ja, vi er kun piger i min klasse. Det kan I så ikke se, fordi vi skal være de andre. Var I kun piger? Ja. Det er jo sådan en rigtig basic, kedelig bitch outfit, du har på der. Ej, okay, du er faktisk virkelig, virkelig pæn. Det er som om, der er facetune på jer alle sammen. Ja, det er der. Jeg synes, du er virkelig pæn her. Tak. Men er du lige så pæn som Tobias, der har startet på en ny skole? På den her nærløs. Sige, okay, okay, what the fuck? Okay, det kan ikke være rigtigt. Okay, der er fucking sket noget. What? Det her, det er fucking ikke den samme person. Okay, der begyndte du at blive pæn, men det er som om, der er sket noget med din sådan, ansigtstræk. Altså, du er blevet mere markeret i ansigtet. Altså, den ja, her faktisk gitter, du var pæn i 7. klasse. Der kan jeg godt forstå, at jeg prøvede at score Emma. Eller hun prøvede at score mig, selvfølgelig. 8. klasse. 8. klasse, ja. Ja! Og der begynder øjenbrynene ligesom. Der begynder noget lignende den Camilla, jeg kender. Ej, det vil være sørgeligt at sige. Skal vi se, om Tobias i 8. han vil kunne score Camilla i 8. Mhm. Okay, det er et stort billede, det her.
Det er min konfirmationsbillede. Det kan sgu da ikke være det. Det kan i 7. Har det her været 8. Jeg er blevet byttet 8. Nåååå, okay. Så det her, det er 7. Så giver det jo mening, at jeg ikke... Ja, du får sådan et stort glow-up på et år. Ja. Så det der, det er 7. Ja. Det er konfirmationsbilledet. Okay, konfirmationsbilledet. Et klamt outfit. Ja, helt vildt. Det er virkelig grimt, ja. Hvorfor har du så hævet øjnene? Fordi at det her billede blev taget klokken 10 om, halv 10 om morgenen, og jeg var teenager, så jeg gad ikke at stå op klokken halv 10. Men det gider du stadig ikke. Nej. Og så det her jo så året efter, ja, hvor vi har så lige, vi har lige sprunget. Det var derfor, at vi var helt op at køre over, hvor pæn jeg faktisk var, ja, her. Det er fordi, det er 8. klasse. Okay, men kunne... altså... Ja, det synes jeg. Nej. Jeg var jo til ældre fyre her. Fuck snakker du om? Jeg havde jo noget med en, der var et år ældre end mig. Nej, hvor du jo. Er det så 9. Det kan ikke være rigtigt, det her. Jeg ved ærligt talt ikke, om det her det er 9. eller 10. Det er mig 9. Ja, altså, der er lige nu du selv. Ja. Du er ikke blevet ældre siden der. Du møder jo mig 2 år efter det her. Det er jo meget rart lige at have med i mente. Heller din er en nørd. Ja. Er altså, der er kæmpe forskel på scorekarl derovre, og så... Og så ham der nørden. Og så ham, der godt kan lide at læse matematik efter skole. Yes. Og det kunne jeg ikke, for jeg kunne ikke finde ud af det. Første gang med ny frisyre. Jeg kunne huske, at jeg synes, at den her trøje var fucking fed. Nej. Jeg ligner en nørd. Ja, det gør du. Og det er lidt komisk, for det var jeg virkelig ikke. Men jeg forstår ikke helt det her sidste billede, fordi det må jo være 10. klasse. Det kan det bare ikke være. Hey. Hvor er du klam? Håret. Ja, jeg fik også lige nogle bumser derovre, kan jeg se. I 18. Ja, det har jo været 3.G, det der. Ja. Okay, 3.G var jeg faktisk ret pæn. Ja. Det var jeg. Men der er du set med klam. Der kan vi så konstatere efter små 10-12 minutter, at selvom du er utrolig grim i folkeskolen, så kan du vokse op og blive en smuk svane. Det er i hvert fald godt, du er YouTuber. Ja, så du kan få dig en pæn kæreste. Ja, ja. Sindssygt, mand. Ellers havde der ikke skruet noget som helst. Det var det, vi havde i dag. Husk, hvis I ikke har gjort det nu, I kan stemme hver dag på Drengenes Chips inde på Kims hjemmeside. Gud, den er skudt op nu videoen. De smager pissehammerne godt, og hvis du ikke har smagt dem endnu, så kan de også finde til butikkerne. Så skynd dig ned i dit nærmeste supermarked og få fat i dem. Yes, sirs. Du er ikke at blive af det. Nej, de smager pænt godt, men sådan en video har jeg allerede inde på min kanal, så den kan I op ind og se, hvis I vil det. Tak fordi I har set med. Vi ses næste søndag. Ha' det pisse dejligt. Hej!